Jeg var på gårdtur, min daglig gårdtur, i fængslet der, hvor de har sendt mig hen. Og der var sne nu, og vinden bed nu, så jeg skal aldrig på handlen igen. Det hele startede med, at jeg skulle med min ven ud og handle, så vidt jeg forstod. Men det var ikke det, jeg havde regnet med, for han var med os nu, det kan I tro. Og så en morgen, tidlig morgen, kørte ud, og vi skulle stave nu med. Men der var ingen, der ville købe, så pludselig sagde han, jeg tror, jeg husker en. Det var en enig dame, som boede der, og hun var gammel og klædt i en sæk. Hun ville ikke købe og sagde til os, nu må I hellere se at komme væk. Vi kørte bort nu, inden længe, så sagde han stop, jeg har fået en god idé. Og den gik ud på, at vi skulle vente, til der blev mørkt, og så skulle vi bakke ind. Vi ventede lige til midnat, og så fik det løs, med at brække ind til den gamle tøs. Da vi kom ind i stuen, der kunne vi se, hun lå og sov, og du kan tro, jeg var nervøs. Men kammeraten var mere rolig, han sagde til mig, du kan bare vente her. Og mens han flygte, så jeg en løfte, og hurtigt fandt vi den gamle stegnebog. Da vi kom ud igen, der sagde jeg til min ven, det var en god idé, du har fået. Han svarede mig og sagde, dem har jeg flere af, det bare se, der kommer en igen. Nu sidder jeg her bag fængslets mure, og venter på nu at få min dom. I ene celle, jeg vil fortælle, at jeg skal aldrig forhandle, nej, aldrig forhandle, nej, aldrig forhandle igen.